Her ser vi La Santa Maria. En spændende flot båd på vej ud i den store verden. Ud til de små sejl, I kan se bag. Hej alle sammen. Jeg hedder John McCain, og jeg er kaptajn på skibet, som I nok kan forstå. Og ja, det her er den vilde båd La Santa Maria. Og helvede da. Hold da kæft. Nå, hey, skal lige se mit hoved. Ja. Her på salg La Santa Maria kører sgu godt. Jeg skal også sejler. Ja. Og ankeret ved siden af, det skåler også rigtig godt. Så nu må kræften bare se, hvad der nu sker i det hele. Så er John McCain, som han kan se, sejlede bare videre ud i det. Men lige pludselig kom der en kæmpe båd, nærmest færge. Og lige pludselig, der fik han lidt dø af skræk, for han havde ikke opdaget båden. Og med det samme sagde den: hvad helvede laver du? Kan du ikke flække dig for helvede da? Hey, du har næsten den samme stemme som mig. Hvad fanden sker der? Væk du røven. Okay, det her er bare en stemme jeg laver. I virkeligheden, så skal du altså bare lige gå væk. Kan du ikke flække det? Du skal altså væk. Jeg skal fange min fisk. Jeg fanger sgu da ikke så stadigt. For helvede. Hvad fanden var det? Nå, det var bare en idé. Nå, det var bare med computer. Egentlig der satte mig med, ja. Der var vist en, der skrev. Jeg tror vist det var Pirat Pikrud. Han er virkelig dum. Hvad rager det mig? Kan du se, jeg skal fange disk? Nej, det kan jeg sgu ikke. Så skriv med dig. Siger du til mig, der er en stor færge, det skal skrive, en meget lille grim båd, at jeg skal skrive, når du har en klam træbåd, jeg bare kan sejle ind i, og hvor du vælger. Prøv at udfordre mig. Nej. Ej helvede. Jeg skal sgu hoppe. Min pik. Hvad fanden laver det deroppe, mand? Kan vi komme ned nu? Glem det. Okay, det var faktisk ramt ud i pikken, ikke? Men nej, gå ved at røve. Men fuck det ved. Det ligner altså, at du så det med røve. Ja, jeg skal bestå og sørge for dig, du drukner. Gå ned med dit skib. Hvor der kæft. Sker der skib deroppe? Nej, det vælter. Og det samme begyndte alt at være helt sort. Det så sort ud. Og på sort, så ser det faktisk meget sort ud. Men altså, det så sort ud. Alt så sort ud. Der var intet, de kunne gøre. Men lige pludselig. Gæt, hvad der skete. Så videre i næste afsnit af Light of the Larding. Her på D1. Stop det. Jeg hedder Jesper Silman Rosell. Jeg håber virkelig, du nåede det lort.